Tillykke. Tillykke med, at du er kommet ind på den uddannelse, du har søgt om optagelse på. Nu er det tid til at glæde sig til alle de fede ting, der venter lige rundt om hjørnet. Og som så mange andre, så er du sikkert interesseret i at finde ud af, hvilke praktiske ting, du lige skal sætte dig ind i, inden du starter på studiet. Det kan du få et overblik over, hvis du går ind på au.dk/studiestart. Der kan du læse om alt fra pensumlister til, hvornår rusugen starter, og du kan der også læse omkring SU. Så det, der er at gøre nu, er at gå ind på studiestartsiden, og ellers så skal du bare nyde sommeren og glæde dig til den vildeste studiestart.